Det der øjeblik, hvor du finder ud af, at du ikke er optaget. Det er fedt. Ja. Så prøver vi det bare igen. Hej alle sammen, mit navn er Kasper, og velkommen til denne tutorial. I dag skal vi lave et clean, simple looking Twitter head. Og det er det her. Jeg viser, hvordan man laver det. Så ja, lad os gå i gang. Ved at starte med, hvordan man laver det logo. Det er meget simpelt. Du går ind i Illustrator. Du laver en cirkel. Laver den bare ind i midten, sådan. Yes. Finder det bogstav. Jeg har brugt et H for E for Hunter. Men lad os tænke, vi tager et A, fordi så det ikke bare er det samme, som jeg lavede før. Så det bliver lidt anderledes, så det ikke bare er det samme. Yes. Så det skal passe med, at den går ud for cirklen, så vi kan... Der, yes. Så laver vi A'et om til et objekt. Du må undskylde, hvis du kan høre mit tastatur, men jeg har mekanisk... Jeg kan ikke gøre så meget ved det. Jeg kan godt gøre noget ved det, men det må jeg finde ud af til næste gang. Ja. Hvis jeg nu går lidt hurtigt, så er det fordi, jeg har gjort det mange gange. Så jeg ved det, så... Jeg siger til en anden gang, hvis jeg gør tingene meget hurtigt, ja. Men ja, nu har vi gjort ad om til et objekt. Så det gør vi sådan her. Objekt. Ud og fyld og objekt skal... Yes. Så har vi ad. Så det vi gør, tager ad og cirklen. Gå ind i Curve Finder. Det gør med Window. Curve Finder. Fuck. Der. Window. Curve Finder. Men på engelsk hedder den Pathfinder. Og så bruger du den der. Og trykker du. Og så sletter du det. Yes. Og det vi gør så. Vi trækker logoet med ind i Photoshop. Ind i Photoshop. Prøv det lige igen. Sådan der. Så har vi det fine logo der. Så prøver vi at lave det her. Yes. Det vi starter med, det er at gøre det logoet lidt mindre. Finder midten der. Og så skal vi lave den fine baggrund. Vi starter med bare en helt grå baggrund. Yes. Mørkegrå fra baggrund. Vi gør logoet hvidt. Yes. Og så skal vi herned og finde gradient mappet. Og der er en masse. Jeg har for eksempel hentet en gradient pack på nettet. Det du gør, det er at gå søge på Google eller YouTube, så er der en masse YouTubers, der har lavet nogle gratis nogen. Men pas på med copyright. Det gør jeg også nogle gange. Jeg skal også selv lige passe på med copyright, når jeg sælger det. Eller hvis du nu har tænkt dig at sælge ting og sådan noget, så skal du passe på med copyright. Yes. Vi tager en grøn. Og vi gør den sgu lidt mørkere, for jeg synes den er alt for lys. Så vi går herover og trykker 30. Yes. Men vi kan også, hvis vi bare hellere vil have en anden farve, vi kan godt tage orange, gul, gør. Eller nogle helt andre måske. Vi tager bare den grønne her. Yes. Vi går lige på. Ja. Så det vi gør nu, det vi laver et nyt layer. Går herop, tager brush, og går bare sådan stille og roligt rundt i kanten. Yes. Og så går vi her, og overlay. Så får vi så en, lad os sige, fin spotlight effekt. Nu tager vi den tekst lidt op. Skriver noget her. Vi kan bare skrive ABC. ABC Arts, eller skriver det. Og tager vi ABC, den hedder Thunder. Og nedenunder skal jeg bare skrive make by Thunder Arts. Yes. Den tager vi der. Yes. Og det var en meget, meget simpel måde at lave det clean banner og logo på.
Hey, jeg glemte lige at sige, hvis du kunne lide videoen, så husk at like, subscribe og kommentere. Og nede i kommentaren, der kan du skrive, hvilke tutorials jeg skal lave næste gang. Måske en logo tutorial mere, noget YouTube band tutorial, eller noget overlay tutorial, bare noget jeg gerne vil se. Så bare lige sådan en kommentar nede i kommentarfeltet, og så kigger vi på det til næste video. Peace out.